Mads, og vi har taget om Fakta. Den Fakta, vi har valgt, den er beliggenhed i Solrødcenteret, og vi har taget Fakta hovedsageligt, fordi det er den dagligvarebutik, vi synes sætter julen mest i fokus. Lige når du træder ind i butikken, så er det første du ser, det er et rum fyldt med juleslik og julekager. Juleslik er billigt. Eksempel koster en pakke pebernødder kun 6,95, og vaniljekranse koster 14,95. Selvfølgelig er der forskel i forhold til kvaliteten af hvad du køber. Eksempel er der mange flere pebernødder i den pakke du kan købe, end der er vaniljekranse. Men da vaniljekranse er bedre kvalitet og mere eftertragtet varer, så koster vaniljekranse mere end pebernødder. Fakta promoverer sig ved at stille juleslikken forrest i butikken. Fakta promoverer sig også via tv-reklamer, hvor de viser, at det er rigtig billigt at handle julevarer hos Fakta, og det er en af de billigste julevarer køb på markedet. De reklamerer med, at du for 500 kroner kan købe en julefrokost til hele 6 personer. Det henvender sig så meget til børn mellem 13 og 14 år, fordi børn forbinder julen med slik og kager. Da produkterne er rigtig billige, er det let som forældre at købe et lille stykke chokolade til sin søn eller datter, så børnene bliver rigtig glade. Og derfor er det en kæmpe indtægt for Fakta at promovere deres slik så meget i julen. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.